Velkommen til Damsgaard. I dag skal vi snakke litt om takstein. Det er jo en grunn til at vi har gang i dette store prosjektet. For det første så er taksteinen jo gammel og slitt, som vi har snakket om tidligere. Så var det problemer med undertakke og så videre. Men nå har vi fått den nye taksteinen, som jeg tenker å presentere litt her. Først og fremst så tenkte jeg vi skulle se litt på det som vi jo møtte oss da vi startet her. Det er jo en takstein som er veldig gammel, og en del av takstein er jo der mest sannsynlig fra 1700-tallet, kan vi antage, som er blevet lagt om flere gange. Og der har vi tydelige sånne frostsprængninger her fra oversiden, ikke sant? Og det ser man jo veldig klassisk, at vandet trænger ind igennem glasuren, og så fryser det og sprænger ud. Men det var ikke bare det. Den her ser jo egentlig ganske fin ud på overflaten for så vidt. Men hvis vi snur den rundt, så har vi et andet eksempel på en problemstilling med sådan et takstein som dette her, er at vandet de bliver mættet af vand og springer ud indenifra i tillæg til det. Så man kan have et tak, som ser nogenlunde ret ud på oversiden, og så ser man, at de springer ud på undersiden. Og det er et resultat af, der har været for lite løfting under den takstein, som lå på taket nu på Damsgaard. I den restaureringen fra tidligere har man desværre ikke haft god nok løftning, og der får man den problemstillingen. Så går vi videre her, og det vi ser her, det er jo egentlig taksteinen, som vi har taget vare på, som er den oprindelige kaliberen, og i for så vidt i god nok stand til at blive brugt videre. Den vil blive brugt også her på Damsgaard, men ikke på hovedtaket på huset, men på nogle af de forskellige småbyggene, vi har rundt omkring, så vi samler den brygbare stein på flater, hele flater. Så vi altid har en referenceflate at gå ud ifra, og så sige, at dette var den oprindelige stein, her har vi en ny stein. Så sammen så ser vi jo, at de ser jo ganske fine ud, og noget af det, som har været utrolig vigtigt for os i dette her restaureringsprojektet, er jo egentlig at bevare det visuelle i den takflaten, som er her på Damsgaard, som er et utroligt vigtigt sådan monument egentlig i området omkring, fordi Damsgaard ligger sådan til, at man ser egentlig taket fra mange hold. Og havde vi gået på med et nyt moderne tak, godt nok sort, men så havde det fået en sådan glat og lidt sådan steril overflate, som man ville se, og som på en måde ikke, altså, hænger ikke så godt sammen med 1700-tals bygget. Så noget af det, vi har brugt en del tid på, og det er jo at finde den rigtige takstein, og det har ikke været så enkelt. Fordi i dag så findes der omtrent ikke nogen producenter af glaseret takstein, sådan som denne model, vi har her nu, som ikke er maskinlaget. Der findes en producent, som fortsat lager stein for hånd, og det er en liten fabrik, der ligger nede i Danmark, som er en del af et stort koncern i dag, som hedder for BMI. Den stein her, den er brugt til restaureringsprojekter nede i Danmark, blandt andet. Og som vi ser, så har den jo i udgangspunktet den samme fasongen som den oprindelige, altså det vi kalder for en vingetegl, en enkel vingetegl. Og det, som har været vigtigt for os, det er det, vi ser her. Hvis jeg vender den lidt i lyset, så kanskje man ser det spillet, som er. Er en vigtig ting. En anden vigtig ting, det er, at de oprindelige takstegnene, de kommer i lidt ulike nuancer. Nu er de her to ganske like, men de går ifra det sorte, og så over i, næsten over i det mørkebrune, faktisk. Og det spillet, som er i den takflaten, det er ikke noget, man sådan egentlig tænker over, når man ser den i en helhed. Men hvis man skifter det ud til en moderne stein, som er helt ens i farven, så vil man faktisk se det. Og det, som er flot med denne steinen her, det er, at der har man egentlig gjort det sådan, at de bliver produceret i ulike nuancer. Slik at man kan egentlig få tilbage det gamle mønster, for at sige det sådan. Det er jo ikke et mønster i den forstand, at man lægger det op som et mønster, men mere det, at, ja, at man har de ulike farvenuancerne. Og den stein her, den er brugt blandt andet på Amalienborg i København, som er sådan et stort referenceprojekt for dem. Og det er jo også et byg, som egentlig kommer sådan rimelig samtidig som Damsgaard. Så der har man brugt denne stein her, så den er på en måde har stået sin prøve i et andet restaureringsprojekt, eller andre restaureringsprojekter i Danmark, også en del slot rundt omkring.
Det som er litt gøy med den her, det er hvis vi vender den om, så ser vi at den er håndlaget på undersiden her. Altså den er lagt ut, og så er den lagt i en tykkelse, og så er den lagt opp i en form, og så har man dratt over, og liksom man ser faktisk fingermerker efter de som har jobbet med den. Her er der et fingermerke og så videre. Og det er en av de ting som også man ser, hvis man er litt interessert og nysgerrig, så ser man det samme på de gamle taksteinene. Så det er en viss historikk om menneskehender på disse her, som jeg synes er ganske fascinerende. Det er veldig kjekt. Det får vi litt igjen her. Vi vil jo, den våkne vil jo se at det er jo stor forskjell for så vidt på de steinene her. Men ikke så stor forskjell som det kunne ha vært. Den her er der jo, ikke sant? Den her, den er ny. Den lille vulsten her er ny. Og det er egentlig en god ting for oss, fordi vi har et ganske bratt tak. Og med denne her, der kan man få en liten låsemekanisme, en liten bøyle som går inn. Så man slipper egentlig å slå en klammer på toppen eller andre løsninger. Her er det et bøylesystem som er veldig lett, således at i uvær og med så bratt en takvinkel vi har her på Damsgård, så har vi liksom sikret hele taket på en mye bedre måte enn det som er med den gamle steinen. Og så er den jo da glasert. Den er håndglasert sådan som de oprindelige er. Så det vil sige, at der er jo visse sådan små ting og sager, som jeg synes er veldig flott, egentlig. Så vi glæder os veldig til at begynde at få lagt den her steinen op, og få set, hvordan det her det egentlig ser ud, og det bliver veldig, veldig fint. Så Damsgård er det første projektet her i landet, med akkurat den her steinen her. Så det bliver jo lidt spændende at se, om det får fodfeste og kommer ud i det ganske land efterhånden på kirkeprojekter og andre ting, at man, ligesom, at man også får øjnene op for, at den håndglaserte og den håndproducerte takstein er kæmpe flot og veldig vigtig egentlig udtrykke på et byggeri.